Ah, lort. Snæppe fremme! Her, Gabi! Det var alt for lav. Kom her! Det var sgu for giftigt. Her er endnu. Kom. Her, kom. Indsø. Her, Gabi, kom. Indsø. Ja, indsø. Den kommer ned for dig, ja. Jeg fik i hvert fald ikke bøffen op til de skylder. Hip hip. Der! Hvorfor skød han ikke? Er der nærfløj forbi, Jens? Altså Jens, hvad var undskyldningen? Er det solen, der var galt med? Nej, det er solen, det er mig her. Den kommer her, men du kan prøve at køre ind så. Så siger en god skud her. Du så selv den fløj cirka en meter henover. Eller det kom sådan her? Ja, så lige henover vejen. Ja, det gjorde nok dernede, ja. Ned ad vejen. Ja, ja, jeg så bare, der fløj henover der. Ja, den kom lige her. Den løsskydede skud dernede. Så gode venner er jeg vel ikke. Nej, der er ned ad vejen. Nej, det var sjovt. Vil du det? Nej, jeg kan vel ikke se. Nej, Jeg kunne bare se, at den kom her. Jeg ved, når den gik lige ned, og så fløj den bare lige helt lavt der. Og jeg havde lige hørt, at de gik og snakkede derinde. Nå. Men så ved du godt, en cykel. Ja, det var godt. Ja, det var godt. Udsøg. Ja, vind så. Det er lort. Den så der. Snæppe fremme! Den fik jeg ikke, tror jeg. Ja, det her, det var ind igennem alle granerne. Jeg kunne ikke se, hvordan det reagerer der. Yep. Ole fremme! Ole! Rådyr! Det er en buk! Kom bagud! Der går en buk! Den går ud til venstre! En fin gaffel. Var det ikke?
Åh. Hep, hep. Jeg har også gået dyr ud til højre. Her, Eno. Er I klar? Ja, Ilse. Ind. Hip, hip. Ind. Yep. Gabi her. Ind. Ind. Hey. Nej, Gabi her. Nej, Gabi her. Ikke den over endnu. Ikke derovre endnu. Kom her. Her. Kom så ind. Tak. Ja. Fortrød du? Fortrød du? Der kom Step. Den gik til venstre. Men det var da mig, der så. Hvorfor skører du den så ikke? Du kan da høre hunden. Jeg prøver lige at gå ind og hjælpe dig at Ja, ja. Jamen så er de her da. Der er bare ingen vind til at hjælpe hunden. Og var der igen. Her. Ino, her. Gabi her. Nå for helvede, det er derfor du ikke kommer med den. Nå. Og hun plejer godt at kan hente rev. Hold da kæft. Ja. Ja, ja. Jamen, vi har rendt i dyr på vej heroppe her. Nej. Ilse. Ino. Her. Ind. Nej, men så kan jeg kan tydeligt se, når hun stopper, så hvis hun ikke tager den. Nå. Rejste den sig så igen? Men jeg hørte godt, der var langt. Nå. Men det er nok en af Lars' eller dem. Bare det. Men jeg kan godt høre, der var langt imellem skuden. Ja, ja. Ind. Ja. Det er godt, hva'? Nå, videre. Jamen, det har vi sagt før. Vi får ikke den der. Jamen, nu kommer det bare til. Satan, mand. Hvor tit er dem, får chancen for, at det bliver en rev? Ja, og så misbruger du. Hold kæft, det er dumt. Nej, den er meget lader. Airport. Så gik Claus Nielsen ind. Så der er Pils Bønner nu. Airport. Men lige så stod han her, stod der. Margit, slag på det. Gabi, kom så med en. Så nu er han Den er- lige en røven til, så fik den meget på vej væk, så fik den jo hold. Gabi, kom med en. Hvor skulle det skud på? Den er 36 meter heroppe. Altså, det var de to, der kom der med mellemrum. Stille. Og vi tænkte, det kan tage en aflivning. Gjorde hun. Jeg tror ikke, den ligger lige heroppe. Hun stod stille længe. Ja, men det er ikke John Jack, eller hvad? Nej, det er ikke John Jack. Nej, jamen... Min, hun stod 36 meter op.
Ja. Må vi gå op og kigge? Der ligger den. Må vi gå op og kigge? Jeg er bare lidt bønder. Du kan se, hvor det er. Jamen, du går lige med. Hvis det er dit, Ja, det er sgu lige meget. Nej, du går med. Ej, han må sgu godt gøre det. Nej, han går ret op uden bøsse. Det siger jeg fuldstændig. Du er næsten med. Gå. Ja. Alba. Enig. Søbort. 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 Søborten. Søbort. Hold mund. Søge. Abort, søbort. Kom nu med harmisen. Henter. Åh, mig. Der var der. Ej. Jeg fik det. Kan du så? Hey! Søbort. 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 Abort. Hvor er den henne? Skal den ligge her i nærheden? Det var da her, du stod stille omkring. Hvor fanden er den? Ja, det var godt. Ja, der var den. Ja, det var godt. Ja. I er dygtige da. Ja, der var den. Ja, det var godt. Ja, slut. Tak. Det var godt. I er dygtige. Ja, de var dygtige. Ja, væk. Det var godt her. Kom. For satan. Tillykke, John. Tillykke, John. Og lige kigge på GPS'en. Hvor helvede er det? Ligger den bare inde under træ? Nej. Den er lag inde under sådan et krat, så jeg sad og kiggede. Det er her omkring. Ja. Det var han. Man lige han med. Ordentlig rev. Alba. Men der lagde 5 mindre træ, jeg kan bare se. Det skal være her omkring. De driver ret. Han var død så. Han var død. Den kunne næsten stave væk. Nej, kom.